Hej med jer, og velkommen til Spilministeriet her. Jeg vil spille noget Ben and Ed. This is Ben, he lives in a crappy world. Det er et meget mystisk spil. Det ser ret sjovt ud. Men jeg vil lige prøve det i hvert fald en enkelt episode. Nå, og husk at give en like, hvis I kan lide den. Og skriv ned i kommentarerne, hvad I synes, jeg skal spille. Så det giver mig god inspiration. Jeg har allerede fået nogle ting, jeg tror, jeg vil... Altså, I har givet nogle bud, hvor jeg tror, jeg vil tage de bud og bare spille de spil. Så ja, lad os se. One day Ben found the first undead. Jeg tror, det er Ed. They became friends. Han har bare løbet efter ham. Hans Shadow Master heard of them. He took them apart to use them for the greatest game show ever created. Og jeg tror, det er det, vi skal spille. Vi skal spille det største game show. Wow. Det må være det her. Okay. Jeg kan ikke styre på controller, vel? Jo, jeg kan. Jeg tænker, det er sådan et spil, man vel skal styre med controller. Nå, det her, det tror jeg er... jeg er bare død. Oh. Nå, men det skulle være sådan et underligt... sådan... Hvad er det? Man skal hoppe over forhindringer. Slow down. Run. Så man kan bare... Her, der kan jeg bare gøre sådan her. Og jeg kan også liste. Men det er sådan fysik og alt muligt, det her spil. Det er ulækkert, det her. Nå, men jeg ser meget cool ud. Det er en nice zombie, de har lavet her. Det minder mig lidt om... jeg tror, det hedder Rob the Zombie. Gør det ikke? Sådan et gammelt Xbox-spil. Nå, jeg skal vælge dem her. Men jeg ved, at jeg senere kommer ud, der jeg ser nogle videoer af, hvor jeg kan blive kortet stykker. Sådan der. Så kan vi ducke her. Vi kan også rulle, og vi kan løbe endnu hurtigt. Jeg skal lige finde ud af, hvad jeg... Wow, der genstartede jeg. Okay, det gør jeg på Y. Fair nok. Så fandt jeg ud af det. Nu løber jeg bare hele vejen til den her. Jeg har ligesom været her før. Burp. Run dead. Men hvordan gør jeg det her? På den her. Det gør jeg ved at trykke ikke Y. Det gør jeg. Måske control. Okay, jeg fandt ud af, hvordan man gjorde. Altså, det er lidt irriterende, at alle controls, de er på... i forhold til keyboard. Nå. Der står, take head, right mouse, throw head. Fint. Det gør jeg sådan her, så fandt jeg ud af. På se blod, der sprøjter ud her. Begge dele. Må ikke, jeg bare kaster sådan der. Jo. Jeg kunne godt have brug. Og så kan jeg trille hovedet rundt. Og min krop er død. Ej, det er mærkeligt der. Jeg skal lige tilbage på kroppen. Er det ikke bare ved... Nå, nu samlet den op for helvede. Body regained. Åh, det... Sådan der, vi fik kode igennem. Og så kan jeg vel trykke på knappen, ikke? Åh, jeg kan godt hoppe med den her. Jeg skal bare hoppe i en vinkel, der hedder sådan her. Sådan der. Godt arbejde. Kan jeg samle op på andre måder, eller skal jeg virkelig ligge sådan perfekt? Sådan der. Det er godt der. Og så der er det vel X, ikke? Eller A. B. Oh, sådan der. Men det er sjovt der. Det koster omkring, jeg tror, 10 euro på Steam. Så sådan lige under 100 kroner. Rigtig fin grafik, faktisk. Det er... jeg klarer det. Det er Unreal Engine 4. Ja, jeg fik... Candy Meat. Continue. Ja, fik en knap bruger, ja. Sådan der, så. En kylling. Ja, fint nok. Lad os komme ud i det rigtige spil. Tak. Alt det her, der kan man ikke bruge mus eller controlleren. Det vil jeg stoppe med at tale om. Det er bare irriterende. Detalje. Nå, here we go. Nu tror jeg, det rigtige kommer. Det er nu, hvor det bliver blodigt på den sjove måde. Så vidt jeg forstod i hvert fald. Safety first. Ja, siger vi det. Yay! Jeg elsker det her. Jeg kan bare tage mit hoved af. Jeg vil lige se, om blodet splitter. Kan jeg ikke bare tage sådan her, og så bare... Og så tilbage, og så B. Godt nok. Jeg skal bare lige øve. Godt. Way, here we go. Nu er vi klar. Run dead. Jeg kan godt lide stilen i det her spil. Hov, ham der. Det var ham den onde. Kan jeg ramme ham i mit hoved? Nej, det kan jeg ikke. Ups, tilbage på kroppen. Tak. Jeg ligger vel her. Sådan der. Ups. Godt nok. Så der skal vi bare over her. Hvor er der en kylling? Ups. Lad os prøve at se at rulle den her. Swing. Okay. Jeg har mistet min arm her. Jeg kan godt nå det. So no problem. Der skal jeg huske at dukke mig. Nå, men I kan se, jeg har mistet mine arme nu. Jeg tror, jeg kan samle dem op, hvis det er.
checkpoint. Kan jeg så samle mig, hvis jeg så nulstiller, så bliver jeg samlet igen. Fint, fint. Så det er ikke sådan videre jeg kan lige at sige, at det ikke er videre udfordrende. Det skal du nok blive. Det er nice det her spil. Jeg kan så godt anbefale det. Åh, der er en kylling. Kan jeg ramme kyllingerne? Jeg lige til, kan jeg ramme kyllingerne? Og så absolut eksplodere den. Det er snart blive sjovt. Men tak for at kigge med her på... nej! Okay, det er okay, det er okay. Og kontrollen er okay, faktisk. Den er ikke sådan alt for nem. Okay, nu skal jeg passe på det. Men husk selvfølgelig at abonnere, hvis du vil se vores video. Ej, hvor er det dårligt lavet. Splat. Ja, eller bare sådan her. Nå. Jeg prøver at få PT lave en del videoer med enkelte små spil. Og så vil jeg meget gerne have idéer til... fulde serier. Nej, klein, ikke? Okay. Jeg skal bare lige være lidt væk. Ikke noget problem overhovedet. Så er vi herover, og så er vi igennem. Ah, for helvede. Jeg kan godt lide, at måden, jeg døde på her, det var bare at hoppe skævt. Så den var for Yuri, som vi kan være her igen. Skal jeg prøve med... Jeg prøver lige med mus og keyboard i stedet for. Og se, hvordan det fungerer. Om det giver mig lidt bedre kontrol. Fordi jeg styrer kameraet lidt nemmere med mus og keyboard. Og nu har jeg lige spillet en masse spil med mus og keyboard. Det var måske ikke en specielt god idé, det der. Men jeg klarede det ikke. Var det enter? Wow, der sprang jeg i luften der. Ej, jeg skulle være blød på det. Ej, jeg kan godt lide, at jeg er så shitty til det allerede. Og så forløb. Det er fordi, jeg bliver for ivrig nu. Som I tydeligt kan se. Det er okay. Jeg rejser mig op nu. Sådan der. Og så venter jeg på den der. Sådan der. Intet problem. Overhovedet. Ikke engang lidt. Måske lidt. Sådan der. Se, meget bedre. Hvordan var det, jeg tog hovedet af? Sådan her. Yes. Jeg tror, det er nemmere at spille. Hvad sker der her? Hvorfor falder den her ned? Det er nemmere at spille med mus, synes jeg faktisk. Og så dukker man sådan der. Ja. Fordi man kan sigte lidt bedre. Skal vi prøve at løbe ind i dem her? Swing, swing! Wow! Okay. Og så lad os se. Okay, fysikken er ikke helt i top. Eller, den er i top, bare på en anden måde. Det er sjovt, den sænker ned her. Det er som om, man måske kan nå noget, men det kan man nok ikke. Jeg kan virkelig godt lide sådan nogle spil, hvor man kan blive cuttet i stykker. Det er meget sådan... hedder det ikke Rob the Zombie? Hvad fanden hedder det? Jeg har det faktisk, det gamle spil til Xbox. Stående, fordi det er virkelig godt sådan et zombiespil. Sådan virkelig sjovt. Jeg ved, at man kan få det på PC, det ved jeg ikke. Men hvis man kan få det på Steam for eksempel, så kan jeg klart anbefale det. Som er sådan et spil, hvor man spiller en zombie under et zombie-apocalypse. Hvor man sådan kan tage sin hånd og alle mulige ting, og så bruge dem på sjove måder. Fedt der. Jeg kan godt lide det spil. Det er sådan samme... Jeg tror, det er inspireret af det. Det må det være. Men det er det bare et sådan god... 3D-platformer. Dem har vi meget få af nu om dage. Det er ikke, fordi der kommer noget her. Ej, hvor var det dumt, det der, mand. Det var vildt dumt gjort af mig. Sådan ekstremt dumt, at jeg lige ville have de der andre. Jeg skulle være hoppet ind om noget i checkpointet. Der røg min ben. Kan jeg komme videre alligevel? Det kan jeg godt. Jeg kan godt fortsætte alligevel. Det er intet problem. Okay, det er måske et problem. Jeg kan ikke blive ramt af dem der mere. Måske den der. Den der kunne jeg måske godt blive ramt af, tænker jeg. Den er måske lav nok. Den der er i hvert fald lav nok. Der røg. Jeg kan stadig. Jeg kan ikke rigtig mere. Skal vi se, om vi kan blive ramt af den? Nu er den udfordring bare blevet ramt. Swing! Åh, jeg kan godt tage mit hoved af at kaste alligevel. Det er godt det her. Også fordi forløbet er bare død af dumme fejl. Så det er fint nok. Den kører hurtigt. Det er det, i forhold til de andre. Ej, ikke noget problem. Ikke hver gang jeg siger, at det ikke er noget problem. Kan jeg vide, at man kan ramme bagsiden af dem, uden at der sker noget? Hvis man bare løber tæt opad her. Den bag mig der. Det er mere sådan, om jeg kan presse den. Og den der falder ned. Plat. Kan jeg vide, om platformen kan komme for langt ned, hvis man giver sig for god tid? Det kan de nok godt, tænker jeg. Checkpoint. Og så løber vi tilbage. Og ødelægger dem her. Sådan der. Meget bedre. Der er to kyllinger. Død. Hvor lange er de her baner, mand? Nå. Okay. Her skal vi passe på. Her kan vi ikke løbe udenom. Det var tæt på, det der. Okay. Her, der skal jeg... Og nu skal jeg begynde at dukke mig snart. Kan jeg mærke. Sådan meget snart.
Jesus Christ. Det er godt det her, jeg kan anbefale det. Wow. Over, så under. Og her er der kun under. Og jeg klarer det okay? Synes jeg ikke? Skriv kommentarer, om jeg klarer det okay. Ned. Og så er alle kommentarer er bare sådan, du klarer det forfærdeligt. Og sådan. Og det er også det værste, man kan sige, det er sådan noget med, skriv hvad jeg synes, og så begynder det at gå vildt dårligt pludselig efter. Okay. Det er sådan en kameramand, tror jeg, der svæver derop. Er det ikke? Det er. Der er ham drengen der. Det er ham, vi redder. Han ser da trist ud. Står bare sådan. Vi kan godt lige fortsætte lidt, ikke? Det kan vi godt. Det klarede det ikke så godt. Men jeg fik alle dåserne. Hvad end det betyder. Level complete. Lad os fortsætte. Jeg ved, om det her det er alle banerne overhovedet. Det er stadig sjovt nok. Det er billigt spil. Godt, vi fortsætter. Jeg kan lide den her lidt triste kylling, sådan lidt. Lad os se. Wey, det er så flot spil. Jeg ved godt, det er sådan. Men jeg kan godt lide det der sorte mod. Hvad sker der her? Det er ikke godt. Okay, så den der kommer rullende vel til venstre, ikke? Håber jeg. Jeg håber, den der kommer til venstre først. Ikke? Jo, der. Og så kom den anden. Og den der. Intet problem. Der er grønne kyllinger. Skal vi prøve at gå over til dem? Nej, det var lyset. Sådan der. Vi dræbte tre kyllinger der, fordi så idiotisk er vi. Hvad er som bare ramte hovedet egentlig? Hvad så? Hey, jeg kan stå her. Ja, der var også lige en anden. Whoops. Checkpoint var længere tilbage, end jeg huskede det. Min fejl. Lige her. Ja, men den kommer til venstre først, og så løber jeg herover. Og så kommer den anden. Intet problem. Okay, det her, det kan godt blive noget rod. Okay, så der. Og så kommer den der, som jeg missede, og mit hoved røg. Jeg kan fortsætte sådan her. Ej, fuck det. Okay, der er udfordring i det her. Det er ikke helt dumt. Hvor kom den anden? Der. Kan jeg nå ned? Jeg tror, jeg kan nå ned. Det kan jeg godt. Perfekt. Okay. Sådan der. Jeg tror, vi sigter mod at komme over til højre i stedet for. Sådan der. Den her, den kører over mit hoved. Det var æder med mig. Men den kører lige over mit hoved. Så den der kører der, og så kommer de to andre. Der. To andre. Dem kan jeg ikke undgå. Jeg er nødt til at løbe der, ikke? Sådan. Nu. Og så. Hoppe. Der tog den lige min arm. Checkpoint. Fedt nok. Hey. Det er godt det her. Det kan jeg anbefale. Det er sjovt. Jeg overvejer forresten at lave en Undertale-serie, fordi der er ret mange, der har opdaget Undertale. Der vil jeg lige til at lave et forsøg der med at gå ind i bagsiden af den her klinge og se, om det skader mig. Hvis I vil have en Undertale-serie, så sig lige til. Det kunne være at overveje. Det er det dårligt. Er det her nok? Ja, det er det. Siger jeg. Så herover vel. Jeg tror, jeg nåede det. Godt nok. Det er svært lige at bedømme. Mit hoved vil jeg gætte på, ikke? Yay. Og hvad så? Hvad med min krop? Okay, nu skal jeg passe på her. Det er svært at styre hovedet. Det er sådan lidt wonky. Så jeg skal lige passe på, at det ikke går ud over. Checkpoint! Og samler vi lige kroppen igen. Sådan der. Intet problem overhovedet. Famous last words. Lige prøv at se, om man kan løbe ind i bagsiden af dem her. Det er sådan rent check for mig. Det kan man ikke. Hold op. Bare sådan, så jeg vidste det i fremtiden i det her spil. Det er sjovt. Okay. Så løbe. Og så er de her to. Altså, pas på, hvad der kommer bag ved en igen. Jeg tror, vi kan komme for langt ned her. Der kommer også nogen her. Hvor er den henne? Der er den hvad? Jeg ramte i bagsiden der. Okay. Og så kaster vi den her. Whoop. Bing bong. Sådan der. Intet problem. Tag lige den her bane ud, ikke? Det tror jeg nok, vi gør. Sådan der. Der er ikke nogen flere kyllinger. Splat. Shit. Jeg blev absolut ødelagt der.
Jeg blev ramt af absolut maksimum. Ej, for helvede. Okay, nu bliver det sværere. Det kan jeg godt lide. Wow, hvad her? Jeg tror, der er plads lige derover toppen af hans hoved. Derover, der tror jeg, der er plads, ikke? Ikke? Kan jeg undgå her? Det kan jeg. Vent med at rejse op! Jeg klarer det. Intet problem. Slet intet problem, siger jeg. Jeg kan bare brække en lang tilbage. Og nu skal jeg passe på, den der, den skal dingle imod, tænker jeg. Ellers så bliver hovedet bare slået tilbage. Kast! Ramte jeg? Yes, det gjorde jeg. No problem. Kom nu. Ah, det er for helvede. Man skal lige have momentum på det der. Godt der. Okay, kom så. Here we go. Wow. Jeg har lyst til bare at hoppe hen over her, men den går nok ikke. Tæt på det der. Er det hop og så duk? Tror jeg. Det var det på en måde, men det gik ikke rigtigt, det der. Lad os se. Her, der kan jeg godt hoppe over dem begge to. Det kan jeg nok også godt med den her, så. Okay. Så bare hoppe meget sent. Yes. Godt nok. Der er en stor klinge her. Som jeg kan dukke mig under, tror jeg. Ikke? Men der er en til her. Den kan jeg ikke dukke mig under. Så her, der skal jeg løbe, og så skal jeg nå derover, og så skal jeg hoppe. Okay. Så herover, og så skal jeg hoppe. Og hoppe her igen. Og nu bliver der... jeg landede på den der klinge her. Sådan der. Jeg klarer det. Yes! Hvor ville det være nederen, hvis man misser det her egentlig. Sådan lige til sidste. Sådan at kaste hovedet der. Det skal nok blive endnu mere udfordrende. Eller hvis der var et hul her. Ja, det kører. Sådan der. Okay. Så vi sparer op den her. Ja, ikke så svært som før, vil jeg sige, men... Død kylling. Og den kommer ud her, hvornår gør den det? Det gør den ikke overhovedet. Det var ikke særlig godt, det der. Åh, splat. Irriterende, at hans hoved kommer frem der til sidst. Jeg ved godt, det er en mærkelig ting at brokse over, men... Det er lige der, hvor man ville kunne se noget sjovt, vil jeg ikke gætte på. Og det her, der kommer den der klinge nummer 2. Så her, der skal kan jeg hoppe hele vejen. Her, og så her. Perfekt. Og så er der en kanon her. Okay. Ja, du skyder bare. Splat. Og så klarer jeg den bane. Fedt. Tak for at kigge med. Jeg tror, det må være fint for det her. Det kan jeg anbefale. Det skal ikke det her spil. Så tak fordi I kiggede med. Hvis I kunne lide videoen, så giv videoen et like. Og så vigtigst alt, skriv ned i kommentarerne, hvad I gerne vil se her på kanalen. Fordi jeg tager jeres inspiration. Og så forhåbentlig... kan jeg vide, om det her det baner? Eller måske er næsten færdig med spillet. Who knows? Nej. Der er mange baner, ja. Der er 20 baner eller sådan noget. 23. Og så noget, der... Ej, der er cirka 23, vil jeg på. Fedt. Fedt spil. Det kan jeg godt lide. Men ja... Skriv ned i kommentarerne, hvad I gerne vil se her på kanalen, og eventuelt hvad I vil se en serie med. Som sagt, så overvejer Undertale. Så skriv lige, om I har lyst til at se det. Men tak for at I er med. Vi ses. Hej.